Ej, jeg får helt ondt. Tag cola i. Prøv at give mig din cola. Jeg kan ikke styre det. 10 måder at se en idiot spille på, Prøv at tage gaffelen. Nej. Nej, du skal ikke give mig. Nej, Mike. Skal vi gøre noget? Og det er lige ved at Der er en små rig. Skal vi have lighter også her? Ja. Sæt den, du skal sætte med den. Nej, du skal sætte med den anden. Må du vente den om, ikke? Ej, så er den lavet. Går der lang ind i det. Kom nu. Hvor svært kan det være? Tag den der her. Tik-tak. Ej, der kommer ikke den der lange. Nå, nu. Det kan ikke være så svært. Ready? Okay, du sætter den på. Jeg kan det. Jeg er kylling. Nej, jeg kan det. Nej, jeg kan det ikke. Nej, jeg kan det ikke. Nej, det kan jeg for dig. Nej, du tager den. Nej, for dig. Nej, jeg Luk kan øjnene. det. Nej, jeg kan det ikke. Kan det ikke gøre det? Hold i. Jeg vil ikke.